Proteinsyntese af Camilla, Anna og Asta. Proteiner er vigtige molekyler i levende organismer. Proteiner og fedt danner cellemembranen og cellens organeller. Celler danner protein for at opbygge og kontrollere forskellige livsprocesser. Opskriften på et protein ligger i DNA-molekylet kaldt gener. Kromosomer skal betragtes som biokemiske information for opbygningen af proteiner. Protein er opbygget af en kæde af aminosyrer. Genet koder for kædens rækkefølge. Der er 20 forskellige aminosyrer i proteiner, hvor der er 4 baser: A, T, C og G. De 4 baser koder 3 og 3 for aminosyrer. Tripletter kan kodes på 64 måder, og hvis der er flere koder end aminosyrer, så vil der være flere tripletter, der koder for samme aminosyre. Tripletter er altså 3 baser, der koder for det samme. Triplet-kombinationerne kan ses her. I RNA-koden er T i DNA-koden skiftet ud med Y. Der er som sagt 20 forskellige aminosyrer. Hvis man f.eks. skal finde alanin, forkortet ALA, så skal man i DNA-koden bruge C, G og A, G, T eller C. Og i RNA-koden skal der bruges G, C, G, C, A eller U. Hvis en celle mangler et bestemt protein, sender den en besked ind i cellekernen til det bestemte kromosom, som indeholder lige det gen for protein, som cellen behøver. Opskriften for de forskellige proteiner ligger altså i DNA-molekylet. DNA-strengen er opbygget af 4 baser: A, adenin, thymin, cytosin og guanin, og A og T sidder altså over for hinanden og ligeledes gør G og C. Ved biosyntesen er mRNA-strengen en skabelon for det protein, der skal syntetiseres. Den aflæses, og information benyttes til at skabe en lang kæde af aminosyrer, som bliver til proteinet. Et enzym, kaldet helikase, åbner først DNA-strengen og skiller baseparrene fra hinanden. Kun den ene streng skal kopieres. Den kaldes sensestrengen, og den anden bliver kaldt nonsensestrengen, eftersom den ikke bliver kopieret. Og mRNA bringer beskeden fra DNA ud til proteinfabrikkerne, som er bedre kendt som ribosomerne. Her bliver der lavet en kopi af DNA-stykket, og basen T bliver i mRNA erstattet med U, som kaldes uracil. mRNA'et transporteres ud i cytoplasmaen, hvor proteinsyntesen foregår og knytter sig på et ribosom. Ribosomet scanner mRNA'et ved at se på de 3 baser af gangen, altså tripletterne. På tripletten sætter sig et tRNA sig fast. Hvis aminosyrekoden passer sammen med tripletkoden, afleverede tRNA'et en aminosyre. Det er, hvad vi kan se her. Når hele mRNA'et er blevet transleret, er aminosyrekæden færdig, og derved er proteinet også færdig. I eukaryote celler findes der dele af DNA-molekylet, som ikke skal bruges til proteinsyntesen. Inden mRNA sendes ud af kernen, bliver introns skåret fra af enzymer. Kun de stykker, som koder for rækkefølgen af aminosyrer, kaldt exons, forlader kernen. Ved prokaryote celler er der ingen kerne eller introns, og ribosomerne kan derfor sætte sig på mRNA lige efter de er blevet produceret.